Skovly Kål er jo egentlig startet for en 25 år siden cirka, hvor Anne Grethe, som ejer ejendommen her, der startede over i et maskinhus med et kogekar. Og der fandt de faktisk ud af, at der var nogen, der interesserede i at købe hendes kål. Og så har hun sådan set gået rundt med en lille pose med to almindelige håndkrydste boller i til forskellige slagtermester for at høre om det var noget, de var interesseret i. Det er svært at komme i gang, men det er lykkedes for hende at få nogle kunder ind. Så er jeg kommet med ind i billedet, hvor jeg går og hjælper dem lidt til med produktionen og salget. Og i dag er det oppe i 6 hektar med grønkål, og det er stadig mellem 14 og 16 tons, der er i kogt, og cirka tilsvarende i skylleribet, der kommer ud. Så vi er på en rigtig vej. Det er stedet, man har godt, og de produkter, de har, det er noget, jeg selv kan stå ind for, og jeg spiser med glæde selv. Så det er win-win for begge parter. For en 4-5 år siden, der begyndte vi at sidde og tænke lidt på det her. Hvordan dalen kan vi undgå at komme til at arbejde så meget, som vi gør i dag? Og rent faktisk var det John, Anne Grethes mand, som begyndte at sidde og kigge på nettet og snakke om, hvad kan vi gøre? Fordi det er rigtig meget at arbejde med at skulle plante dem ud og alt det her. Så på et tidspunkt fandt vi på YouTube en video med FarmDroid. Vi stak hovederne sammen, John og mig, for vi er doven. Så vi kiggede lidt på det her maskine og sagde faktisk, det var interessant. Men det var der, vi bestemte os for, det skal vi prøve. Vi tror på. Og frøen i grønkål kontra roer er ikke en stor forskel igen. Vi gik over til at fik farmdrøjden her, i stedet for at skulle plante dem ud. Og den tidsbesparelse, vi har, og det resultat, vi har opnået med farmdrøjden, så har vi faktisk fået et bedre resultat med farmdrøjden kontra, hvor vi planter dem ud. Fordi der skulle ud med arrenser, der rykkede vi mange planter væk, og det var 3 gange, vi skulle arrense det, og så skulle vi bruge en masse tid på. Farmdrøjden, der går op, så trykker vi 4 gange på knappen, og så kan den køre i gang med at rense imellem planterne. De bliver stående, og de står lige, vi kan se rækker, både på kryds og på tværs, de står. Så det har givet rigtig meget tidsbesparelse. Nu har vi haft sæsonen 2020, hvor vi har brugt den til grønkål, og vi forventer, at vi næste år vil prøve, hvis alt går vel, med hvidkål, rødkål og blomkål. Og hvis der kommer noget interessant, så er vi åbne for at prøve. Også for at vise, at det er ikke kun roeren, der har brug for en hjælp med maskinerne, vi har også brug for den i grøntsager. Og det har jo vist, at den kan klare, så det... Vi vil prøve noget mere, mand. Man skal ikke bare kigge på maskinen. Man skal kigge på brændstoføkonomien. Det er solceller, der driver det hele. Du har ingen brændstofudgifter. Du har ingen udgifter, som så på det. Den er tidsbesparende. Den kører af sig selv. Du skal ikke tænke på, at du kan få lavet de ting, hvis du skal i stallen eller ude på markedet eller noget. Du skal ikke tænke på, at den kører. Og du vil få en besked på din mail, hvis den stopper, og der bliver et problem, så kan du godt se til hende, hvad der galt, og få det ordnet. Dernæst, den er jo økonomisk. Der er udgifter, det er jo så til rensetrådet og til den, der går ind og renser imellem planterne. Skuffejerne, det er de udgifter, der er, og det er minimalt. Jeg laver knaldhammeren et godt stykke arbejde, så selvfølgelig koster den også penge, men udviklingen koster også. Det for os vedkommende har den reddet, og jeg vil også tro, at mange andre vil kunne få glæde af den i både gardnerier og også bruger og andre grøntsager.